Ejo, ejo. Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi have besvaret det store spørgsmål om, hvad fanden er du laver i IQ. Du laver aldrig nogensinde nogle videoer, men det er altså fordi, jeg laver andre ting nogle gange i min hverdag. I sidste uge, der var jeg ude til tre forskellige events. Jeg var først til i Næstved til mit foredrag. Der var sådan et møde IQ Miller, der var 180 solgte billetter. Så det var sådan det største foredrag, det første mængde, jeg har talt for. Og efter det, så var jeg ude og lancere mit tøj. Vi har nemlig fået vores tøj primum gratis ind på Rig fra firstgrade.dk ud i fysiske tøjbutikker, og det er blandt andet Told You So i Holstebro Bro, og i Mor & Co. i Skive. Hey bro. Hvad så? Jeg skal til at lave en YouTube. Jamen, jeg er lige i gang med at lave en YouTube. Jeg bliver nødt til at bruge kameraet, det her kvartet, det fungerer ikke. Så står du også her på telefonen? Ja, det er Tim forresten. Jeg har betalt altid med kameraet, bro. Vil du til at lave en fucking YouTube? Yes. Så vil du bruge mit kamera lige nu, eller hvad? Ja, mit, det er også mit. Ja, det er rigtigt, det er faktisk det. Er også mit. Okay, men så, altså, du kan jo ikke finde ud af at være YouTuber. Ja. Er du klar over, hvor meget det tager at være YouTuber, Tim? Du kan ikke bare komme mit og sige, at du gerne vil til at være YouTuber. Kan du? Ja, jeg kan. Jo, det ved jeg ikke. Men så... altid til de foredrag, alle kan være YouTuber. Det er også rigtigt, og Tim har for eksempel været til de foredrag, som I kommer til at senere. Men okay, så går jeg lige ned og hjælper dig lidt med det. Okay. Så får du lov til at låne det her. Så imens jeg er lige ned og hjælper Tim med at blive YouTuber og lægge den første video op på hans kanal, så kan I lige få lov til at se de klip, jeg har filmet i weekenden. Ja, jeg var helt til at lave YouTube. Folk har købt billetter, der er solgt 180. Det er vanvittigt. Jeg tror, nogen af dem sidder herinde. Sådan, tak. IQ Miller. Skal vi huske? Vi skal se, om det er bedre end nu. Tim. Selvfølgelig. Så mange smukke unge mennesker og deres forældre, der er kommet for at lytte til de vise ord i dag. Jeg er en entertainer, en underholder, kan man vel kalde det på dansk, og en musiker. Det startede faktisk med, at jeg ville være musiker, men det gik ikke. Der var alt for meget konkurrence, når jeg lagde en sang ud. Der var ikke nogen, der kendte mit navn, så de kunne ikke søge efter mit navn. Der er ikke nogen, der ved, hvad det er, og der er ikke nogen, der ved, hvad min sang hedder. Jeg vil gerne gøre tingene for mig, og helst ikke så meget for alle andre, som ikke rigtig ved, hvad jeg egentlig har lyst til. Vi elsker IQ Miller! IQ? Ja, vi har også et spørgsmål, så det er helt perfekt. Nå, men hvorfor har jeg aldrig set den før? Den her bog her. Stine Bødker, blog sammen den bedste. De smukke unge dem her har den. Migala. Ja. Vi står her sammen med Magnus lige nu. Prøv at se Magnus' trøje her. Det er en all-star YouTube shirt. Den er for vild, og Magnus er den sidste, der er med i dag. Magnus, så smiler vi lige op til mor, og vi får taget selfie. Det. Fedt, du kom. Sidste person. Tak for det. Selv tak. Ha' det godt. Nu skal vi til at lave lidt herværk, men vi siger det ikke til nogen, på næsten Veds bibliotek. Vi skriver nemlig lige en IQ-autograf heroppe også, så alle kan huske denne mindeværdige dag. Hvad var det? Var det her, jeg skulle skrive det her? Tak fordi du gad at holde kameraet. Ja, slet. I får lov til at se, hvad der sker i Skive, så lad os bare komme derhen med det samme. Zoom ud. Lige nu der står vi i Mor & Co. Maja, Edvard og Morten her. Vi skal ud, og så skal vi møde nogle mennesker, som er kommet for at sige hej i dag i Skive. Det er spændende. Ja, og jeg tror, der er nogen herude, så skal vi ikke prøve at se, om der er nogen herude. Han er blandt selv tomater der. Køb blandt selv tomater i Føtex, det er bare godt. Det er 20 kroner. Det vil vi godt. Hej. I'm trying. Er du stresset, bro? Hva? Er du stresset? Stresset? Ja. Nej. Overhovedet ikke. Det er overhovedet ikke. Nice. Hvad er klokken? Keep it going. Hvem skal jeg billeder? Juhu! Let's go! Tempo fast. Time motocross. I'm bro hound. What? Hej. Hej derude. Ciao da. Ciao da til Kabongo. Hej. Ja. Hej.
Hey. IQ, han får al opmærksomhed. Hvad sker der? Det er altid sådan her. Vi bare tager bare det helt. Jo, vi tror, man beskriver med det. Vel, IQ. Tak for det. Tak for det. Jakob, elsker Silke. Kører vi nu? Optag nu. Arrrr! Så er vi på vej hen til 12 i Sohals og Bro, og jeg synes næsten, jeg kan høre, der står med folk derhjemme. Fuck, der er mange mennesker, man. Så er jeg lige kommet op fra, så skal vi se om den er fast, og det gør den. Så er jeg lige kommet op fra, vi var nede og lave Teams allerførste YouTube-video på hans YouTube-kanal, Slim Miller. Så den skal I selvfølgelig gå ind og tjekke ud, der er et link nede i beskrivelsen. Jeg håber, at I nød de klip, jeg viste jer imens. Det har i hvert fald været en kæmpe fornøjelse at komme ud og møde jer alle sammen. Det er altid en stor, stor, stor ære at møde jer og få lov til at bruge en masse tid sammen med jer og høre jeres historier og... Du ved, og bare se mængden af det, altså det der Holstebro var helt sindssygt i gågaden. Jeg kunne slet ikke fatte det, da jeg kom derhen, at det var så crazy. Men i hvert fald, alle sammen, tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at gå ind og tjekke Tim ud og abonnere på hans kanal, så bliver han rigtig glad. Smid et like på den her, fordi Tim har lavet en kanal. Og så ses vi bare i min næste video, som kommer meget snart. Måske nu på tirsdag, man ved det ikke. Der er nogen, der siger det på tirsdag. Jeg ved ikke hvem. Mm-hmm.